Hej YouTube, After Gaming of DK her, og i dag vil jeg spille lidt parkour. Men jeg vil gerne spille en Halloween parkour. Og som I kan se, så er der også en svær. Jeg har klaret alle tre, men jeg tror bare, jeg tager den her Halloween. Og den her pil, den ved jeg ikke helt, hvad gør. Boneren gør, som jeg kan se nu. Eller pilen, den gør sådan, at jeg resetter der, hvor jeg har sat mit set point sted, eller hvad det er. Og den er det, hvis jeg gerne vil lifte den. Så parkour! Og parkour! Hvor det er rart at spille med parkour. Oh ja. What? Er der ikke en eller anden måde? Fuck det. Nu skal jeg lige prøve noget for sjov. Parkour. Jeg er god. Ew. Nå, jeg vil hellere spille noget kreativt. Jeg gider ikke parkour lige nu. Kassa. Okay. Helt ærligt. Sådan offline. Fedt. Hvad skal vi så gå ind i? Ved I hvad, jeg finder en anden server. Så hvad for en synes I, jeg skal vælge? Jeg vil helst gerne spille en af de her. Okay, jeg vil gerne spille en af de her to. Jeg tror, vi tager Hypixel. Eller Hypixel. Og jeg vil gerne give jer IP'en i beskrivelsen. Nå, jeg var inde i Hunger Games. Det kan vi lige så godt spille. Pigstock. Klik. Please. Klik. Ja, når vi er i banen, altså det kan godt være, at jeg kommer til at klippe for meget i den. Men altså, når jeg er inde i banen, så er det, jeg stopper det lige nu, og så når jeg er inde i banen, så begynder jeg igen. Så er vi tilbage. Hvad skal jeg tage? Vi tager den her. Nå, vi skal i gang. Det er lige nødt til at klippe ud. Sådan der. Okay. Ja, hej. Og taken. Og vi er i gang. Jeg er meget gæld. De to perfekte ting, jeg lige kunne bruge. Kan lige så godt tage. Jeg kan føle, der er en af den her nede i vandet. Men det er der nok ikke. Jeg har bare fået en sang på hjernen. We're trouble. Take it. Fuck! Han skal ikke tro, han kan slå mig, ham der. Okay, det går så godt. Nå. Det var surt. Jamen, så tror jeg bare, at jeg gerne vil sige farvel. Farvel.